Det er den 3. oktober, og vi har tænkt os at vlogge i dag, og måske i morgen eller et eller andet. Læber de så tørre, jeg skal lige noget læb med på. Så sådan en grene i. Ej, det er hård. Jeg har lige gjort mig klar, jeg tror lige mangler at få nogle ringe på, ellers har jeg gjort mig klar. Så skal jeg bare lige noget at spise, fordi vi skal snart afsted. Så skal jeg lige der ringe på. Sådan der. Så kommer jeg lige ind til det. Godmorgen alle sammen også. Jeg ved, at Julie lige har sagt godmorgen til jer, så det gør ikke igen. Men jeg vil lige vise mit outfit i dag også. Fordi at jeg ved, at Julie har sagt, at han skal til fødselsdag i dag. Oh my god, den rammer. Men ja, det er en familie fødselsdag. Så ja, det tænkte vi lige, at vi kunne vlogge i dag. Fordi vi mangler nok en lille bil i dag. Det er det, jeg er på i dag. Jeg har sådan en kjole fra H&M på. Og så har jeg også nogle bukser indenunder fra NAK lige. Fordi jeg vidste ikke lige, hvordan jeg skulle have det på her om vinteren. Ja, fordi det er jo koldt. Så jeg har sådan nogle asymmetriske VOG-ringe på. Og det her er så den anden side. Så det er outfitet for i dag. Og så opdaterer vi lige lidt senere, når jeg skal noget spændende. Jeg har også lige vist mit outfit. Og det er den her trøje. Fra H&M. Og jeg har nok set den før. Det er sådan en square neck. Så købte jeg den bare sådan, eller fik den på tilbud sådan til 90 kroner eller sådan noget. Så man kan nok ikke få den, jeg tror jeg ikke. Og så har jeg de her bukser på fra Monkey. De der Yoko jeans i mørkeblå, tror jeg bare hedder. Ikke 100% sikker, men alle de normale smykker, som I ser så tit. Så vi skal snart afsted. Klokken er lidt over halv, og vi kører nok helt, altså klokken 9, tror jeg. Så jeg tror, Mathilde har fortalt, hvad vi skal. Hvis hun ikke har sådan lidt stupid, for det sagde jeg på skulden. Hvad hedder den? Jeg hedder Vlog. Jeg hedder Vlog. Lucky. Når jeg taler om hesten. Hej. Okay, kom. Okay. De snakker om en hest. Hej. Okay, vi er tilfældig så lige op. Jeg er sød. Hej. Hvad er det, vi har lige spist pandekager. Pandekager. Mange pandekager. Scrumblings og pølser og bacon. Og så skal vi også have kage senere i dag. Vandbakkelse. Vandbakkelseskage. Men jeg står bare foran dig. Hvem var det? Lige nu står jeg på fødselsdagsbarnets værelse. Hvorfor rammer jeg altid dig? Det er mit. Ej, vi har fået mig sig, vi har fået de her halskæder af Laura. Ja, den er også med. Det er inde i skabet. Ja, jeg prankede hende. Ej, jeg vil også være med, men jeg er så lige i gang med at binde hende. Okay, sådan der. Så vi skal til at ud og gå en lille tur. Ned til vores skole og gymnasie og søen og alt muligt. Jep, sådan noget. Der er skole og sådan noget. Lige sådan, de bor ret tæt på, så vi går lige sådan en tur. 700 meter. Kun? og så skal vi hjem og spise kage bagefter, tænker jeg. Ja, vandbakkelse. Der var sådan noget æbler, der var der ikke andet. Jo, æbler. Virkelig meget. Den her halskede har Laura lavet til mig. Ja, Laura hun har ikke været på video nu, men I kan godt huske hvis I fik vores sommerhusvideo også. Ja. Hun leger med hestefigurer, så det er svært. Small. Lad sådan en transition, så gør jeg sådan. Ja. Mega cool.
Altså, jeg finder bare alt sådan et sted, hvor jeg lige kan stille. Det er mega smart. Men du bare kigge efter sådan her højde. Sådan men nu er der jo modløs, det er faktisk ikke smart. Det er ikke smart. Skraldespanden. Man kunne bruge skraldespanden. Ej, men jeg vil vide, hvad vi gør. Okay, jeg gør sådan her. Eller postkald. Jeg gør sådan her. Okay. Okay. Så skal vi jo stå på knæ. Nej, så går vi sådan forbi. Nå, gud, var I der? Der er et flag. Det er du. Det er et flag. Må du også sætte de der op? Har du tænkt det? Nej. Det er dig. Hvorfor er den ikke i fokus? Den gider simpelthen ikke fokusere lige nu. Hej. Okay. Vi går her bare ned her bagved. Det er ikke os, der er langsomme. Vi skal bare lige lave en TikTok. Ja. Sorry. Prøv at se, hvor efterårsagtigt det ser ud. Igen. Følg mig på TikTok. Der er sådan, venner, det er vores familie der. Så. Vi går bare bagved her. Det er totalt efterårsagtigt lige nu. Vi laver en thumbnail. Er I klar? Altså, vi går med hovedet. Ja, prøv at se, hvor god fokus der er lige nu. Så er det bare der kommer sådan en kæmpe flok. Nå, sådan, altså, vi kører jo i skole, ikke også? Pynt på hende. Hun er ikke med. Åh, oh, sorry. Og så er der hele tiden sådan en 0. klasse, bare kører totalt sindssygt. Så man bare kører ind i dem hele tiden. Skal vi så... Så hun speeder. Det er ligesom mig og Mathilde, når vi starter kørekort ind i måned. Skal vi bare til køre? Jo, I skal køre mig til kommission. Ja, det er rigtigt. Det er jo sådan en transition igen. Okay, det glemte vi før. Nej, jeg gjorde det. Okay. Okay, vi er lige kommet hjem nu, og jeg fatter ikke, hvor træt jeg er i dag. Så det gør, at jeg også har en to-do list den her weekend. Jeg skal, i dag, der tænker jeg sådan, at jeg vil gerne blive færdig med sådan en stil der for til om 2 dage. Så det burde jo nok lige klare. Jeg er sidst så træt, og hvis jeg ikke sådan har sagt, hvordan jeg tror, jeg fra, så er den fra Chiquelle. Det er sådan en strik. Det er fordi, jeg synes, det var ret lidt koldt. Og lige sådan mig ind. Jeg er endelig færdig med min dansstil. Yes. Så nu skal jeg bare lige aflevere den. Jeg mangler bare lige at spørge nogen om et lille fakta. Et eller andet, jeg lige skulle styr på. Så det gør jeg lige. Nej, det er lidt langt lige nu. Altså, jeg er så stolt af den faktisk. Nå, men skal vi lige gå ind til Mathilde? Lilla alligevel. Hej. Lækkert tøj. Bare sådan noget joggingtøj. Det er altid det, vi går i weekenden. Normalt. Ja. Hun har set Lilla i TikTok-lys. Jeg ligner en crap lige nu. Julie, hun har stadig sit open på. Jeg har bare skiftet til det, der var mest behageligt. Hvad lavede sådan sidst, siden vi ikke har hørt fra dig? Ikke noget. Er der noget spændende i morgen? Søndag? Nej. Det skal jeg heller ikke. Because of corona. Jeg sidder bare lige og redigerer fokus. Jeg sidder bare lige og redigerer den video, som vi har filmet i dag. Men ja, jeg tror simpelthen ikke, det kommer til at ske noget mere spændende i dag eller i morgen faktisk. Så er jeg lidt skæv. Jeg håber, jeg kunne lige sende lidt en hygge weekend-video, fordi at sådan, nogle gange har vi bare ingen tid på grund af gymnasiet og alt sådan noget, så jeg håber, jeg kan lige sende en lille chill-video. Ja, det var egentlig bare alt for den her video. Jeg håber, at man kunne lide den, og hvis kun man kan have en like, og så ses vi bare i vores video.